dream, a little dream of me. Hvorfor det? Amanda elsker at gå tur omkring stranden. Johansen? Jeg har ikke fået talt med Ditmar endnu. Jeg giver sgu da de hummer, ikke? Det er kun sommer en gang om året. Hummer til hele hotellet. Var det strengt nødvendigt? Det forventes jo, det er Madsen, der giver. Det er sindssygt, Teresa, det her. Jeg skal i gang igen. Men det kan jo ikke lade sig gøre, Give. Vel, du må ikke eje noget, så kommer de og tager det fra dig. De har ikke krav på en øre. Hun har ikke ret til noget som helst. Severin er lidt urolig for tiden. Oprigtigt talt, Helene. Severin. Ja, jeg ved det godt, på grund af Hjalmars far. Ja, men du havde vel ikke regnet med, at du skulle noget at sige? Hvad så med dig fra Aureland? Er det måske ikke dig, der er far til barnet? Må jeg så være fri? Det er noget, du bilder dig ind. Hans skib? Ja, det har han købt. Nå, Morten købte et skib? Jo, men hvordan skulle Morten have haft råd til at købe et skib? Han havde jo alle de penge, fru Andersen. Nu kommer han nok snart tilbage. Ja, så var han nok kommet for længst, fru Andersen. Bader de samme sted som gæsterne? Det er faktisk aldrig tænkt på. Er du bange for, Frederik, at vandet skal blive snavset? Man burde tvangssterilisere alle minusindivider. Efter min mening bør loven udstrækkes til også at omfatte vaneforbrydere, alkoholikere og homoseksuelle. Det er sgu ikke mig, der har været løs på tråden! Nej, men det var dig, der havde så travlt med at få en adelig svigersøn, fordi du var så helvede snobbet! Hvad sker der, Otto? Kære herr Frick. Jeg er så ked af, at jeg var nødt til at rejse uden at sige farvel. Hvem er det fra? Det er fra fabrikken. Hvis du bare holder en lille smule af mig, så kan du slippe. Hvis du går ud af den dør nu, så tager jeg det hele frem. Så hvad fatter de ikke, at deres søn ikke er interesseret i kvinder? Han er kun interesseret i mænd.